holding their breath, waiting to see who would live and who would die in the next episode. And when fidget spinners were a thing, they were in the hands of people wherever I went. I remember seeing a young boy in Libya playing with a fidget spinner, which was colored like the shield of Captain America. Not to wake me. Just put a bowl of water, take a photo of me sleeping. Vi havde etableret nogle regler for, hvad vil det sige at besøge alle verdens lande uden at flyve? Og ikke flyve under nogen som helst omstændigheder. Hvad så med lande? Hvornår har man besøgt et land? Der er mange, der vil være enige. Hvis du har tilbragt 24 timer i et land, så er der i hvert fald ikke nogen, der sådan ligesom vil stille tvivlsspørgsmål ved det. Hvad så med, om det er én rejse eller flere rejser? Nej, det er nok bedst, hvis det er bare én rejse. Så jeg måtte ikke vende hjem til Danmark, før jeg havde nået det sidste land i verden. Og det betød, at da jeg havde krydset grænsen fra Danmark ind i Tyskland, så stod jeg det længste, jeg nogensinde har været for Danmark.